Welcome, my name is Torben and I'm the headmaster of a large public school in Næstved. We are a school placed in 6 campsites. Our school district is about 252 square kilometers. We have about 260 employees and 1,900 kids at our school. I am about to tell you just a little about how we dealt and have been dealing with the coronavirus here at our school. The main issue for me as a headmaster was to deal with the communication, first of all with the parents. Normally in Denmark we have a platform where we do all our communication, and we would normally do it through writing letters to the parents. What we felt like in a couple of days with the coronavirus was that this would be hard to handle with just writing. We knew that some of our parents would have a hard time reading the issues in the papers, so we felt like how do we deal with this problem about communication. So we started making some small videos that we placed on YouTube, Facebook, LinkedIn, and wherever we had the possibility to get out to the parents. Ja, goddag og velkommen til elever og forældre. Denne uges infobrev, fredag den 20. marts, handler lidt om hjemmeundervisning. Den handler om skolens opgave med at lave nødpasning og nødundervisning for eleverne. Og så vil den handle om gode råd til jer forældre med jeres opgave derhjemme. It's all about communication. That's how we felt the right way to deal with the problems. What we could see after we have made the first video was that we had about 5,000 showings of it on Facebook just alone. The main target for us doing these videos was to get the parents to feel safe about what we were doing at the school. All the kids were about to be taught school work at home. The first main difference in everyday life at school was to teach the kids back home through the internet. We wanted the parents to feel confident about how we were dealing with their kids and how they were about to learn things from the school in this period. Lav en god forventningsafstemning. Sikr jer, at både I og børnene ved, hvad dagen skal rumme. Det vil sige en synlig og tydelig struktur for børnene. Børn, der normalt har en skoledag på 6-7 lektioner, kan ikke arbejde i samme omfang derhjemme, når de sidder alene. Sikr jer motion i løbet af dagen. Tag eventuelt god tid. Gå en tur med jeres børn. Gå en tur med hunden. Sørg for, at børnene kommer i haven og løber lidt rundt. Sørg for at få fordelt de skriftlige opgaver med børnene. Det vil sige, at I som forældre også tager ansvar for at få fordelt arbejdsopgaven hen over ugen, så det hele ikke hober sig sammen. We wanted through our videos to tell the parents what we already knew and how we were dealing with things, but we also used the videos to tell them what we knew would be a problem and what we didn't have a solution to at the moment, but we were working on solutions. That means that the parents knew that we were aware of the problems and we would deal with them. En stor tak til jer forældre for den opgave, I har taget på jeres skuldre med at passe børnene hjemme, med at lave nødundervisning hjemme. Det er vi utroligt glade for. Det har gjort opgaven lettere for skolen i forhold til at lave nødpasning, i forhold til at skabe mulighed for hjemmeundervisning. Det arbejder vi benhårdt på hver dag. Vi ved, I også arbejder hårdt med det derhjemme, så en stor tak til jer alle sammen. Her hvor vi er tæt på at gå ind i uge 3 af nødpasning og hjemmeundervisning, er det vigtigt, at I som forældre får tilkendegivet over for lærerne, hvordan status er for jeres barn og jeres barns læring. Vi har i øjeblikket sat lærerne på opgaven at lave en lille status om, hvordan det går for de enkelte klasser og for de enkelte børn derhjemme. Jeg håber, at de første par uger er gået godt for dig med hjemmeundervisning sammen med dine forældre. Det er vigtigt, at du, når du er derhjemme, har en god skoledag.
Jeg tænker meget på dig, og jeg ved, at dine lærere tænker meget på dig. Vi ved, det er en helt særlig tid at gå i skole og have hjemmeundervisning, når man er udskolingselev. Allerede nu kan vi sige lidt om, at konfirmationer for 7. årgang er udsat, og nogen har fået datoer på, at det først kommer til at foregå i 8. klasse i efteråret. Det finder vi en løsning på. Hej og velkommen til Lille Næstved Skoles infovideo. På onsdag starter vi skole op igen for jeres børn fra 0. til 5. klasse og børn i specialklasserne. Det får I en masse info om her. Med mig i dag har jeg nogle af de ledere, der har knoklet hele påsken for, at vi på Lille Næstved Skole kan være klar til at modtage jeres børn. I forældre kan hjælpe os derhjemme med at forberede børnene på at komme i skole. Et godt eksempel det er at snakke med børnene om, hvordan de møder hinanden, når de kommer på skolen. Sådan så ikke man giver krammer og high five, som de måske er vant til, men holder god og sikker afstand. Vi ved, at I hjemme er bekymrede i forhold til, hvordan vi som skole håndterer hygiejnen. Vi følger selvfølgelig Sundhedsstyrelsens anbefalinger nøje. Vi sikrer, at børnene så vidt muligt er ude hele dagen, og at der er 2 meters afstand mellem eleverne indenfor. På onsdag der lukker vi skolen op for eleverne fra 0. til 5. klasse, og i den forbindelse har vi truffet en række foranstaltninger for at sikre os, at såvel medarbejdere som elever får en tryg hverdag. Det betyder blandt andet, at vi deler alle klasserne op i mindre grupper. Det bliver nogle små, nære enheder, som sikrer, at der ikke sidder for mange elever i klasserne for tæt på hinanden. Det der med legetøj og tage legetøj med hjemmefra og sådan noget, det gør vi ikke. Vi sørger for ekstra rengøring, sådan så der bliver gjort rent på toiletter og rundt omkring i klasseværelser osv., så vi kan være her alle sammen uden at blive smittet. Det, I skal være rigtig meget opmærksom på, det er, at I skal have godt med tøj med. Det meste undervisning, det skal foregå udenfor, og det gælder selvfølgelig også frikvarter. Så man er kun indenfor, når det regner, eller at der er andre særlige årsager til, at man skal være inde. Lige om lidt, så starter undervisningen op igen. Og det bliver, som vi kalder for nødundervisning. Det betyder, at det bliver nogle af klassens faste voksne, der kommer til at have klassen eller gruppen af elever. Og derfor så kører vi ikke med det sædvanlige skema, men vi kører med et skema, hvor det er de grundfagene, der bliver undervist i. Vi ved, at det bliver en helt særlig førskole, vi byder velkommen til i år. I kommer til at starte på en helt anderledes måde, end det både I havde forventet, og det vi havde håbet på. Vi vil skabe lidt tryghed med denne lille video. Vi glæder os rigtig meget til at skulle starte førskolen op på onsdag. Der bliver sat ekstra pædagoger på i starten her, sådan til at vi kan opdele børnene i nogle mindre grupper. Børnene de skal nok få lært deres kommende klassekammerater at kende, men til at starte med, der vil vi forsøge at skabe noget tryghed ved, at det bliver i mindre grupper, og gerne med nogle børn, som de kender i forvejen. Som I kan se bag ved mig, så er 0. til 5. klasse tilbage i skole. Desværre er det sådan, at 6. til 9. klasse stadigvæk må have nødundervisning hjemme. I vil opleve, hvis ikke I allerede er online med jeres lærer, at I kommer mere og mere online med jeres lærer. I skal rent faktisk regne med, at I vil være i kontakt med en lærer, det der svarer til en gang om dagen. Indtil videre, der ved vi, at I skal have hjemmeundervisning frem til den 10. maj. Hvad der sker i perioden bagefter, det ved vi simpelthen ikke, så det kan vi ikke sige noget om. Og særligt til 9. årgang kan vi jo informere om, at som alle nok er klar over, at afgangsprøverne er aflyst. Vi håber selvfølgelig stadigvæk at få 6. til 9. klasse tilbage på skolen her efter 10. maj. Men i mellemtiden så vil vi jo sige, pas godt på jer selv derude. Kære elever fra 6. til 9. klasse, så bliver det heldigvis også tid til, at I skal tilbage i skole. Det er ikke helt den samme skole, som I kender fra vi hjemsendte jer den 11. marts, men det bliver en skole, hvor vi er klar til at tage imod jer. I skal huske, når I kommer mandag, at I møder i skolegården. I skal møde på det tidspunkt, I har fået at vide af jeres lærer, og I skal møde med jeres lærer. I må ikke gå op i klasserne. Men der er jo nogle ting, som man skal være opmærksom på, når man kommer i skole for første gang her i den her lange periode, hvor jeg har været hjemme med fjernundervisning. Fordi det er jo en hverdag, som jo overhovedet ikke er noget, som ligner det, I kom fra før coronakrisen.
Velkommen til skoleåret 2020-2021 og en lille opdatering på, hvordan vi kommer til at starte skoleåret op. Vi vil i videoen komme lidt ind på de nye retningslinjer fra ministeriet. Vi kommer ind på, hvordan man som forældre i indskolingen, primært her 0. og 1. klasse, kommer til at skulle håndtere corona. We hope that these examples shows a little about how we have been dealing with this coronavirus interfering with the normal way of going to school. If you have any questions, you're free to send me an email and I'll try to answer your questions. You will also have the address for seeing the videos, of course in Danish, on YouTube. And we hope that our translation during the examples worked fine for you. On the long term, we now know that we need to communicate a bit more through this video thing. We are about to start school this next Monday, and we're just about to make a new video for the parents to tell them about how we are dealing with coronavirus 2.0 in the new school year. I hope you learned a little about how we are dealing with things in Denmark, and sorry for my old school English. See you around.